Goddag og hjertelig velkommen til fredagens vlog her. I dag har vi valgt at besøge det gamle hus fra vores tidligere vlog. For lige at tjekke det ud og se om der skulle være noget spændende derinde. Måske nogle spøgelser. Så det håber jeg ikke. Det bliver pissehyggeligt. Så lad os smutte indenfor. Okay, hej. Vi er kommet indenfor i det forladte hus. Og det er faktisk pænt uhyggeligt, og jeg tror måske, hvis der findes spøgelser, så holder det nok til her. Må det overveje det, Niklas? Ja, men skal vi ikke smutte op ad trappen der, så lad os se hvad der er. What happened? En på trappen ad gangen, Camilla. Ja, slap det af. Ej, Nico. Nu er den jo løs, så jeg skal derop. Nej, bare kom op. Nu er vi kommet herop til anden etage i det her slot. Det er så første, men ja. Nej, for der er også en kælder. Det er det første sag. Der er en kælder i stuen, den første. Okay. Så går vi herhen. Jeg ved, der godt kommer til en stue. Det er faktisk... Kan du fotografere din med kamera, mand? Fedt. Der er også et hul ned lige her. Der står Paris, det er mig. Godt. Er det rimelig uhyggeligt? Det er sådan, der bliver helt, og så falder det der nu. Har I ikke set det på film? Jeg kan se, der er nogle minibånd deroppe, men først, før vi smutter længere op, så lad os smutte herover. Der er et stort rum herinde også. Og nu skal jeg være 34 år. Jo, ja, men der er 2. Hold da op. Hold da op. Man kunne lave nogle fede fester heroppe. Det ser rimelig sygt ud. Det er faktisk rimelig cool. Nu er vi ligesom op på første salen af huset, men der er en fabrik, og det er egentlig den, vi har været ned i nu. Lad os smutte ned i stuesalen på selve huset. Så. En fabrik? Det er en fabrik, ja, det er en lagerhal. Må man gerne gå flere? Ja, det skal ikke ned der. Vi skal lige passe på, for der er også været med minibånd, men det er ikke politiets minibånd, så... Ej, det tør jeg ikke at gå over. Det er jo rimelig spooky herude. Jeg forestiller mig, at der faktisk har været en vandmølle. Jeg kan se, at der er en å lige hernede til. Men, prøv at komme her i kameraerne. Jeg venter. Og teateret er muligvis ved at bræse sammen. Så... Og en hulens masse graffiti, det må man sige ja til. Lad os... Der er en kælder hernede under, men den tror jeg nok, jeg fik sagt, vi skulle ned i, men det kommer vi simpelthen ikke, fordi den er alt for mørk, og vi vil altså... Der er ingen af os, der har lommelygte med, så... Vi smutter op. Det skal I være på. Nu var jeg ved at snuble i min smørbånd der. Nu var jeg lige på den bunde. Skal jeg binde den? Det må du gerne. Nej, det tror jeg ikke. Der ligger jo plads for overalt. Det er der er blevet smadret. Der er plads til vinduer. Okay, det er der. Vist. Her skal der bindes sko. Og alle penge. Så er der pause. Bum! Lad os smutte op på anden sal i halvbygningen herovre. Halvbygningen? Hvor mange gange har du været her, Sytte? Kan du ikke sige udefra, det er en halv? Halvbygningen. Og det er jeg ikke engang været. Lad os smutte op på tredje sal. Der er ikke så meget lys lige her, men anden sal, undskyld. Det her, det er vist også en max. Max. En person ad gangen, tror jeg. Ej, jeg falder. Du falder ingen steder, gå nu bare op med. Slap nu. Trunje. Bum. Lækker udsigt, hvis man er
til sådan noget. Det var faktisk lige hernede næsten, vi optog den forrige vlog. Så det ser pisse godt ud. Jeg vil tro, der bare skal en etage til. Så Lad os finde trappen. der er afspærret med minibånd hele vejen omkring, og det er nok af hensyn til huller og sådan noget. Men der er faktisk trap til, kan jeg se. Så lad os gøre det. Der er afspærret. Med sådan nogle, man vil ikke må gå derind, fordi så falder loftet ned. Nej, jeg mener det. Det der det er en flise lige, sødskat. Ja, men sødskat. Det tør jeg. Nu er vi lige kommet ud af det forladte, uhyggelige hus. Og det var nede, vi ikke nede i kælderen, men det må blive en anden dag. Når der ikke er så mørkt. Yes, men så har vi ikke så meget mere at sige. Jeg håber, eller vi håber, der kommer noget nyt ud på kanalen en gang i næste uge. Vi skal lige have fundet nogle idéer først, så... Smid nogle idéer op, Yes, så tager vi derud. det er helt sikkert. Roadtrip og så videre. Ja. Hvis I kender et fedt sted her i kører bare. Vejle, eller på Fyn, Middelfart, eller mellem Nyborg og Odense, så kunne det også være super duper. Det er lidt kun Langeskov. Hold nu kæft, der ligger mange små byer. Vi ses, skal I have det godt? Starter du, eller hvad? Du kraftede med så mukken i krukken, mand. Det er kraftigt med dig, der er så ikke sur i tiden. Jeg starter. Hold Du kæft. starter godt, så start. Hej. Jeg vil gerne slutte af for i dag. Godnat. Det fanden er det for noget at sige? Cut! Gør Hej. Der er lige pause, ikke? Og der er så mange uhyggelige mennesker over det hele. Og så er det bare det, man tænker. Hvad laver jeg i Vejle ved et forladt hus? Ja, det kan jeg spørge mig selv om, men jeg har ikke noget svar. Desværre. Det kan godt være, jeg er snottet, men hold efter at lugte herinde, mand. Du skal ikke brække dig, så det. Fy for helvede. For et ryger grine. Er det sagt rygpause? Ja, jeg tror, jeg pakker sammen nu. Var det sammen? Ej, den her mikrofon her, den har kraftedeme fået sendt i højeste grad. Kom. Move, bitch. Ja, det ligner kraftedeme noget, der er blevet Ikke så infektet af tsunamien, mand. Hvad hedder det? Det der nærkontakt. Nej, hvad hedder det? Skal vi have afslutnings... Ja. Bum. Filmede lige at kigge op ad trappen. Nej, det var jeg ikke hævet for mig selv. Vi må gerne være på grunden. Uhyggelige mennesker overalt. Yes, Men det er jo Jylland. Rimelig creepy. Tour de France. Sådan. Pissepause over ved Lego. Hvad fuck mener du, Nico? Jeg skal også pisse. Ej, det tror jeg heller ikke bare. Du skulle ikke sige ud. Yes, det er lige til takeouts, det her. Yes.